Kun 4% af alt stof i universet er stof, vi kender til og udsender lys, så vi kan se det. De resterende 21% kaldes mørkt stof. Vi ved endnu ikke, hvad det består af, men forskere peger på, at mørkt stof består af en slags elementarpartikel, ligesom elektroner og protoner, der blev dannet straks efter Big Bang. Vi ved dog, at mørkt stof påvirker, hvordan stjerner, planeter og hele galakser bevæger sig. Det mørke stof fungerer som en slags kosmisk lim, der holder sammen på galakse og galaksehobe. Vi kan måle, hvor meget mørkt stof der er mellem stjerner, ved at måle, hvor hurtigt stjerner bevæger sig rundt i galaksen. De sidste 75% består af mørk energi. Mørk energi er det, der får universet til at udvide sig hurtigere og hurtigere. Man mener også, at der findes en modsat type energi, der vil få universet til at trække sig sammen igen. Men det er stadig blot en skrøbelig teori. Great shot, kid. That was 1 in a million. Remember, the Force will be with you, always. Sorte huller dannes, når tunge stjerner ender deres liv i supernova-eksplosioner. Dette sker, når en tung stjerne har opbrugt al sin energi. Har stjernen været meget tung, vil den inderste kerne blive presset så voldsomt sammen, at det bliver til et sort hul. Hvis stjernen var stor, uden at være enorm, bliver det til, man kalder en neutronstjerne. Lys fra et sort hul er der ikke noget af. Alligevel er astronomerne gode chancer for at finde sorte huller. Ofte kan man se et dobbeltstjernesystem. Det er to stjerner, der kredser om hinanden. Af og til ser man så en stjerne, der opfører sig som om den kredser om en anden tung stjerne. Men den anden stjerne kan man ikke se. Ved at studere den måde, den ene stjerne kredser om den skjulte stjerne, kan man finde massen på et meget tungt objekt, som ikke lyser, altså det sorte hul. For nogle af disse sorte huller kommer der en meget stærk røntgenstråling. Et sort hul vil kunne stjæle stof fra sine omgivelser, måske en anden stjerne, der kredser omkring det. Når dette stof bliver accelereret ved at falde ned i det sorte hul, vil det, hvis det ellers er lavet stof, udsende elektromagnetisk stråling. Når man skal besvare spørgsmålet, hvad er et sort hul, så skal man tænke på tyngdekraft. Tyngdekraft er større og stærkere, jo større massen er på et objekt. Et relevant udtryk blandt tyngdekraft og sorte huller er gravity velocity. Gravity velocity er et udtryk, der dækker, hvor meget energi man skal bruge for at komme ud af et stofs tiltrækningskraft, altså dets tyngdekraft. For jorden er gravity velocityen 11,2 km i sekundet. Det sorte huls gravity velocity er så højt, at ikke engang lys forsvinder. Det er 297.600 km i sekundet. Det er simpelthen hurtigere end lys, og det er også derfor, at når vi snakker om sorte huller, så snakker vi om noget, der kan tiltrække alt. Endda lys. Derfor er et sort hul også usynligt. Ikke usynligt, som vi kender det, men på en speciel måde. Det vi ser er nemlig alt sammen refleksioner af lyspartikler og lysbølger. Men som før beskrevet med mørkt stof, er der et problem. Vi kan ikke se mørkt stof,
og vi kan heller ikke se direkte i sorte huller. Når vi skal finde et hul, så må vi derfor lede efter, hvad der bliver trukket ind i hullet. For eksempel kan vi se, hvor lyset i universet bliver ført henad. I vores galakse Mælkevejen er der cirka opdaget 20 huller. Der er mange interessante ting, som vi kan observere, når vi kigger på et sort hul. Blandt andet kan vi se begge polerne. Det sorte hul er en sfære, og det er derfor interessant, at vi kan se begge polerne. Det kan vi, fordi lyset bøjer sig rundt om sfæren. Det gør det, da lyset bliver trukket ind i det sorte hul i en malstrøm. Der er mange interessante teorier omkring sorte huller, men vi ved jo faktisk intet ved sikkerhed, da vi aldrig har været inde i et sort hul. En af de mest interessante teorier omkring det sorte huller er singulariteten i midten af det sorte hul. Singularitet betyder, at tid og rum ikke kan opfattes på samme måde, som vi kender til. Det betyder, at tid og rum bliver relativt og opfattes på en helt anden måde. Det her filmen Interstellar prøver at illustrere med scenen, hvor Matthew McConaughey prøver at skabe kontakt til sin datter igennem tid og rum. Sorte huller er uendelig spændende, og der er rigtig mange interessante teorier og forståelser af, hvad et sort hul er og kan. Men vi må konkludere, at det hele ligger bag et mysterie. Måske vil vi engang komme til at rejse ind i et sort hul og finde ud af, hvad der i virkeligheden sker i det sorte hul.